så bliver det vist ikke meget renere end det her. Vi kører ud af landevejen. Det er 30-40 km ud af landevejen. Med solsikkeplantager og diverse olivenlunde. Og kommer op ad bjerget og tænker, at der skulle være en plads, hvor man kan parkere her et sted. Og drejer så skarpt til venstre, og hvor det bare går opad. Og tænker, hvad spørgsmålet er, hvis vi så går ned på den anden side, spørgsmålet er, om vi kan komme væk herfra igen. Nu kører ned ad en snoet vej, i godt 1,5 km. Og hvor der så, så kommer der en lille græsplæne, som er vores holdeplads. Stiger ud, og ja, vi må nok hellere gå ned og se lokaliteten. Vi havde hørt, at der skulle være en taverne dernede. Og der møder vi så en taverne, som bare er altså, et lille paradis på jorden. Den lækreste bugt, med det klareste af det klare vand. Altså, vi har været flere steder på vores tur med klart vand. Det her, tror jeg, er en af dem, der slår dem. Alle sammen. Det er så krystalklart, så man tror næsten ikke, det er sandt. Og så har man bare den her udsigt, og det hele er indhyllet i bjerge og træer. Langt væk fra alt, hvad der hedder store byer og mange mennesker. Bare lokale mennesker. Og lokale feriegæster. Og det er bare ja, essensen af fredfyldt. Så bliver det vist ikke meget renere end det her. Så skal vi ud og dykke med face masks på. Det er jo helt fantastisk det her. Det er bare essensen af fredfyldt.